For at forstå fysik og kemi må man vide, hvad hele vores fysiske verden er opbygget af. Vi siger, at det hele består af atomer. Et atom er så lille, at vi ikke kan se det. Vi siger, at et atom er det mindste del af et stof, og et grundstof består af samme slags atomer. Grunden til, at vi skal vide noget om atomer, er fordi man skal have en forståelse for kemien. På den måde vil man forstå, hvorfor ting ruster. Plus man også kommer til at skulle bruge kemi på hovedforløbet. Derfor er forståelsen meget vigtig gennem hele uddannelsen. Dette er en detaljeret forklaring af et atom. Tegn et atom. Vi tager atomet C, altså carbon, som består af plusladet protoner i kernen, minusladet elektroner i skallen og neutrale neutroner, som også befinder sig i kernen. Undergruppen, hvilket også er den lodrette søjle i det periodiske system. Grunden til den undergruppe er, fordi den afgiver elektroner anderledes end hovedgruppen. Hvis vi tager et eksempel som jern, det hedder Fe i det periodiske system. Som vi ved fra før, vil de gerne ligne ædelgasser, som har 8 elektroner i yderste skal. Jern har 2 elektroner i yderste skal og 14 i næste skal. Derfor vil den først afgive de 2 elektroner i yderste skal. Derefter vil den afgive 6 elektroner af de 14 elektroner, for at komme ned på de 8 elektroner, som den gerne vil ned på. Hvilket gør den til en undergruppe ved denne måde at afgive på. Perioden er vandret. Den fortæller, hvor mange skaller atomet har. Metaller og ikke-metaller. Man kan se, hvad der er metaller og ikke-metaller ved at kende trappen, hvilket man kan se på billedet. Dem over trappen er ikke-metaller, dem under trappen er metaller. Hovedgruppen. Hovedgruppen er den lodrette gruppe i det periodiske system, der kemisk minder om hinanden. Det vil sige, det fortæller, hvor mange elektroner atomet har i yderste skal. Hovedgruppe 1-3 vil gerne afgive en elektron. Hovedgruppe 4 vil både modtage og afgive elektroner. Hovedgruppe 5-7 vil gerne modtage elektroner. Hovedgruppe 8 er ædelgasser. De vil ikke gå i forbindelse med nogen, da de har 8 elektroner i yderste skal, hvilket gør, de er fyldte, og hverken kan modtage eller optage elektroner. Alle elektroner vil gerne ligne ædelgasserne, og stræber derfor efter at få 8 elektroner i yderste skal. Hvad er en ion? En ion er et atom, der enten har afgivet eller modtaget en eller flere elektroner. Hvis vi for eksempel tager almindelig køkkensalt, så er det sammensat af Na og Cl. Na står i første hovedgruppe og har derfor 1 elektron i yderste skal. Derfor vil den gerne afgive en elektron. Cl står i 7. hovedgruppe
og vil derfor gerne modtage 1 elektron for at få 8 i yderste skal. Derfor vil den komme til at hedde Na plus Cl minus, fordi Cl optager den ene elektron, Na afgiver. På den måde får de 8 elektroner i yderste skal, som man kan se på billedet. Grundstofforbindelse. En grundstofforbindelse er, hvor to af samme atom er sat sammen. Hvis vi for eksempel tager ilt, som forkortes til O, bliver det til en grundstofforbindelse, ved man sætter 2 ilt sammen. O plus O bliver til O2, da man er nødt til at sætte et total på, for at vise, at den er sammensat af 2 ilt. Kemisk forbindelse. En kemisk forbindelse er, når 2 forskellige atomer er sat sammen. Hvis vi tager vand, er det sat sammen af brint, som forkortes til H, og af ilt, som forkortes til O. Det kommer til at hedde H2O. På den måde har vi sat 2 forskellige atomer sammen og lavet en kemisk forbindelse. Bindinger. Hvis vi kigger på en enkelt binding, er det hvor atomet kun kan optage eller afgive 1 elektron. Men det er lige meget om atomet afgiver eller optager. Det er antallet af, hvor mange den gerne vil afgive eller modtage, der betyder noget. Det vil sige, at i en enkelt binding vil atomet gerne samarbejde med 1 elektron. For eksempel, hvis vi tager 2 hydrogen, altså H, har vi kun en enkelt binding, da der er et hul i hver. Det fortæller, at den kun vil samarbejde med en anden elektron. Vi kan tage et billede fra før. Det viser antallet af elektroner, atomet gerne vil afgive eller modtage. Der kan man se, at hovedgruppe 1 og 7 vil gerne samarbejde med 1 elektron. Hovedgruppe 2 og 6 vil gerne samarbejde med 2 elektroner, så derfor kan de lave en dobbeltbinding. Hovedgruppe 3 og 5 vil gerne samarbejde med 3 elektroner og kan derfor lave en trippelbinding. For eksempel 2 oxygen sat sammen giver en dobbeltbinding, da den står i 6. hovedgruppe og gerne vil samarbejde med 2 elektroner. Hovedgruppe 3 og 5 vil gerne samarbejde med 3 elektroner. For eksempel, hvis vi tager 2 nitrogen, altså N, står den i 5. hovedgruppe og har derfor 3 huller. Derfor bliver det en trippelbinding. Man kan også lave det, der hedder en to-enkeltbinding. Det er, hvor man for eksempel sætter 1 oxygen sammen med 2 hydrogen. Man skal huske, at alle huller skal være fyldt. Grunden til, at det hedder en to-enkeltbinding, er fordi oxygenet bliver af 2 enkeltbindinger bundet sammen med hydrogenet.